Advice Capital Globale er vores børsnoterede investeringsforening. Det vil jeg sætte nogle flere ord på. Advice Global er en fond, som i sagens natur investerer i hele verden. En overvægt i USA. Det vi køber ind i er efter en moden regnskabsovervejelse, en analyse af selskabernes værdi. Hvad er de mest attraktive aktier? Det kører vi en årlig runde på, maj måned hvert år. Vi rebalancerer hvert kvartal. Du får aktier, som er store, likvide, ofte markedsledere af deres industri, og det er en fond, som vi siger er en all-weather fond. Den kan du have, om markedet går op eller markedet går ned. Du kan ligge med den år ind og år ud. Det vil jeg selvfølgelig gerne fortælle dig mere om på et personligt møde, så ring til mig på 22 16 40 81, så får vi en snak om vores globale fond. Jeg glæder mig til at høre fra dig.